Martin Tisvilde, velkommen til dig. Tak. Martin, du er jo Danmarks grundlovsforsker, hvis man nærmest skal betegne dig som det, udover at du selvfølgelig også skriver andre bøger. Du har efterhånden skrevet rigtig mange bøger, og du, hvis man stiller dig et spørgsmål om grundloven, så kan man jo altid få et svar. Ja. Nu kan jeg godt tænke mig at spørge dig af, hvordan ser det ud, hvis kommunerne laver tvangsfjernelser af børn? Er det noget, de må, eller er det noget, de ikke må, hvis man kigger i grundloven? Altså i grundlovens paragraf 71, der står jo klart og tydeligt, at den personlige frihed er ukrænkelig. Og det vil sige, at man kan ikke foretage noget over for nogle mennesker, uden at man har deres samtykke. Og det vil sige, at i princippet er næsten alle tvangsfjernelser, den lov, der gør det muligt at tvangsfjerne, er i hvert fald ikke i overensstemmelse med grundloven. Så det kan man ikke sige, at tvangsfjernelser er. Jamen, man kan jo normalt ikke lave en lovgivning uden om grundloven. Hvordan hænger det her sammen? Jamen det hænger sådan sammen, at fordi man har undervist forkert i grundloven igennem rigtig mange år, så er det efterhånden også blevet en vane, at man overtræder den fra lovgiverens side, og det må man faktisk ikke. Det står i paragraf 8, at man lover at skrive under på tro og love, når man får magten til at lave love, at man vil lave love, som er i overensstemmelse med grundloven. Så det er faktisk et skred, der er sket hen ad vejen. Præcis hvornår det er sket, det kan jeg jo ikke sige, men det er kommet stille og roligt hen ad vejen, og i dag er det jo åbenbart sådan, at der er ikke nogen rigtig, der forholder sig til grundloven, sådan som grundlovens historie ville have berettiget til. Mange, der læser grundloven eller lovgivningen generelt, de læser den jo ikke. De tolker den jo, som de gerne vil. Nu har du efterhånden læst rigtig mange lovbøger. Hvordan skal man læse en lovgivningsparagraf? Jamen, alle love er lavet meget ordrette. De går meget op i, hvordan ordlyden er, når man laver lovgivning, fordi den ikke må kunne misfortolkes. Og derfor er det noget fusk at sige, at man skal fortolke det. Faktisk er det sådan, at fordi man har bøjet loven fra lovgivernes side, sådan som man har gjort, så bliver man nødt til at udgive en lovsamling, Karnovs lovsamling, hvor man hele tiden definerer nogle nye måder at se loven på. Og hvis man følger med i den igennem årene, så vil man opdage, at når der falder en dom, hvor man siger, at det, der står her i loven, ikke skal tages alvorligt i et år, så hvis man pludselig får lyst til, at det skal tages alvorligt igen, jamen så ændrer man bare. Så kommer der en ny bog, en ny fortolkning næste gang Karnov kommer, og så siger man, at nu skal man tage loven alvorligt. Så i virkeligheden er Karnovs lovsamling et udtryk for, at man bøjer grundloven. Og det er faktisk ulovligt. Du har læst rigtig mange bøger, blandt andet på det lokale bibliotek. Får du ikke snart nok af at læse både bøger og lovgivning for at hjælpe den danske befolkning med at kunne få deres ret, som den nu er? Nej, fordi når jeg opdager, at noget er helt forkert, så skal det jo laves op. Altså det er min holdning. Og det her, hvor man hele tiden bøjer loven, sådan, så det passer til en selv, og at man ikke kigger på loven, som den er, det er jo rivravende forkert. Og det er jo også sådan, at den første bog, jeg lavede, der fik jeg jo hjælp af en advokat med møde for Højesteret, Olof Villadsen. Og han har også selv sagt, at man skal forstå en lov, sådan som den er skrevet. Det, der er skrevet om den, det er ikke så vigtigt som det, der er skrevet i den. Det er sådan, han siger. Og det er jo meget rigtigt sagt. Altså, det er jo det, der står ordret i loven. Der er også i forbindelse med fyrværkeriloven her for ikke så lang tid siden, der kom det frem, at det faktisk var ulovligt at fyre fyrværkeri af nytårsaften efter den måde, det var fortolket på. Og der var der så en sprogprofessor, der sagde, at man må slet ikke lave lovgivning, som kan misfortolkes. Så man har fokus på det, og man ved godt, at det skal være, så lovteksten er klar, og den ikke må misfortolkes. Derfor er det jo totalt vanvittigt, at der render nogen rundt og gør alt, hvad de kan for, at man skal fortolke det, så man bilder folk ind, at der skal stå noget andet end det, der står der. For hvis det var sådan, at loven skulle fortolkes på en anden måde end det, der stod der, hvorfor har man så ikke bare lavet det om, da man opdager, at det, der står der, det ikke er sådan, som vi opfatter det? Jamen rigtig mange myndigheder, og det er jo ikke kun den almindelige borger, det er mange myndigheder, det er domsmænd, det er dommere, det er politi, det er jo alt inde i det offentlige sektor, ja, som tolker loven, hvis man skal sige det sådan, og bruger den på den måde, så det egentlig skader de her kære borgere, det udsættes for. Hvad skal de kære borgere så gøre for at få deres ret?
Jamen, de skal forholde sig til loven, som den er skrevet, og dem, som omfortolker den, eller man skal sige, de gør det jo, fordi hvis du læser loven rigtigt, så står der jo faktisk, at Danmark slet ikke er et demokrati. Der står, at Danmark er et monarki. Og hvis man læser, hvad det betyder helt nøjagtigt, så forstår man, hvorfor at dem, som er ansat som embedsmænd, at de omfortolker det. Det er jo fordi, at hvis den, der har lovgivningsmagten, mener, at loven skal læses på en eller anden måde, så har de værsgo at gøre det. De skriver jo også under på, at de vil overholde grundloven, og i grundloven står der, at øverste myndighed bestemmer alt. Og øverste myndighed, kan vi ikke lige få det på den klare ret? Hvem er det? Det angives i paragraf 2, det er den, der har kongemagten. Det er jo det eneste sted, der står, at nogen har magt i grundloven, det er paragraf 2. Det er kongemagten, og det er den gives til mænd eller kvinder, som der stod fra 1953, der ændrede man det. Og det er altså dronning Margrethe, eller var dronning Margrethe, fordi der står jo samtidig i paragraf 8, at man skal overholde grundloven, og hvis man ikke gør det, så kan man jo ikke have kongemagten. Det vil sige, dronning Margrethe fra kongehuset har altså overtrådt grundloven. Ja, det har hun jo, når hun har været med til i statsrådet og forhandle nogle love frem, som er i strid med grundloven. Det står der jo, hun ikke må, og det har hun jo altså gjort, og det er jo altså en betingelse for, at hun overhovedet kan have kongemagten, der hun lover at overholde den. Så når hun ikke opfylder sin betingelse, så behøver andre borgere faktisk heller ikke opfylde deres. Så det er sådan, grundloven er bygget op. Så lige i øjeblikket har vi et samfund, der faktisk ikke lovligt kan inddrive skatter eller fængsle folk eller noget som helst. Så jeg forstår ikke. Jeg har jo meldt det til politiet, og jeg har fået et svar tilbage om, at de er i gang med at undersøge det. Og derfor er det jo underligt, at man så bare lader forbrydelsen fortsætte, fordi det svarer jo til, at hvis jeg ringer til politiet og siger, at der er indbrud nede i den lokale brug, så det ser ud som om, de har masser af brændstof med ved at sætte ild til hele lortet, og så kommer politiet styrtende alt, hvad de kan, og så kommer de med lighter og alt muligt og hjælper med at få sat ild til det her, og slæve varerne væk, inden det hele brænder ned. Altså, det er jo faktisk det, der er ved at ske, det er, at man fra politimagtens side vil ikke at foretage sig andet end at skrive til mig, at man vil undersøge det. Så er man faktisk medvirkende til forbrydelsen. Jamen i Danmark har vi da den dømmende, den lovgivning og den udøvende magt. Fungerer det ikke sådan? Hvis du læser den paragraf rigtigt, det er paragraf 3, så står der, at dronningen har den udøvende magt alene. Og så står der, at lovgivningsmagten er kongen og Folketing. Det vil sige, at kongen stod både som udøvende magt og som lovgiver. Så kan du sige, at domstolen er for sig selv. Men det er de ikke, fordi hvis du læser resten af grundloven, står der jo, at embedsmændene bliver udpeget af kongen. Det vil sige, at det er kongen, der bestemmer, hvem der kan blive de højeste stillinger inden for det offentlige system. Og der er jo også en justitsminister, der er øverste minister for domstolsapparatet. Og det hører jo under Justitsministeriet. Og derfor så er justitsministeren hører jo under dronningen. Så derfor så er der faktisk ikke nogen tredeling overhovedet. Der er en etdeling. Det vil sige, det er simpelthen kongehus, der både har den udøvende, den dømmende og den lovgivende magt, Martin. Ja, sådan er det i praksis. Fordi at blandt andet også i 1953, da man ændrede grundloven der gjorde man det jo muligt at fyre en dommer, eller fjerne pensionen fra en dommer, når man fyrede ham. Der stod før i grundloven, at ingen dommer kunne miste sin indtægt overhovedet, hvis han blev fyret. Og dermed havde man jo ikke nogen strafmulighed over for en dommer. Men det ændrede man til, at ingen dommer kunne fyres, så han mistede sin indtægt til det øjeblik, hvor han alligevel skulle gå af på pension. Det er det samme som at skrive, så kan man til gengæld fjerne hans pension. Så det var faktisk det, der skete i 1953. Der blev kongemagten endnu stærkere. Der kommer også nogle andre ting ind, der gjorde den endnu stærkere, men det betyder, at det er kongen i dag, der suverænt bestemmer alting. Nu er du jo også politiker og partistifter, og jeg ved, du har sat i byrådet, og du har også sat i et børn- og ungeudvalg, der simpelthen gennemtrumfer de her afgørelser om tvangsanbringelser af børn. Hvordan har du og dit parti det med indstillinger på anbringelser af børn uden for hjemmet? Jamen, det kan være nødvendigt i ganske få tilfælde at hjælpe en familie ved midlertidigt at fjerne deres børn. Der står faktisk også i loven, at det er kommunens opgave at se til, at børnene kommer tilbage igen. Og den opgave har jeg ikke set nogen kommuner løse overhovedet. Og i langt de fleste tilfælde, så er det faktisk slet ikke nødvendigt at fjerne børnene. Der, hvor jeg siger, at det er nødvendigt, eller kunne være, det er for eksempel narkomaner, der er fuldstændig ude af stand til at komme ud af det, eller situationer, hvor man klart kan se, at det her det skader børnene. Der må kommunen hjælpe familien på fod igen, og hvis man ikke kan det, fordi det kan være svært at komme ud af narkomani eller sådan noget,
jamen så kan der være et problem der. Men mange af de andre tvangsfjernelser, jeg har set, der er det slet ikke de forhold, der gør sig gældende. Og der har man faktisk fjernet børnene uden grund. Jeg har kendskab til flere sager, hvor myndighederne blandt andet bruger ukorrekte dokumenter, gamle dokumenter, eller skriver noget i en forældreevneundersøgelse, der faktisk er helt hen i vejret, hvor der er lavet en anden forældreundersøgelse fra en anden psykolog, der siger, at der er ikke noget at komme efter. Hvorfor vil kommunerne gerne have borgerne ned med nakken? Jamen, der er flere ting i det. Det handler jo også om penge, det her. Og hvis man skal lukke en børneinstitution, fordi der ikke er penge nok i den kasse, så hvis nogle af ens politiske kammerater arbejder der, så gør man jo dem arbejdsløse. Det er jo ikke så godt. Men hvis man så kan give dem et barn i stedet for til 17.000 om måneden, så mister de jo ikke indtægt, og så gør det nok ikke så meget at lukke den her institution. Så der handles med børn, og nu siger vi så meget om, at den afstemning, vi skal i gang med nu her, om ja eller nej til retsforbeholdet, der skal man tænke på både børn og menneskehandel, og jeg har set SF siger, at den stemmer nej til kvindehandel, eller stemme ja for at undgå kvindehandel, ikke? Og det er jo i virkeligheden noget sludder, fordi at her i Danmark, der har vi jo med den måde, vi bruger lovgivningen på, blandt andet på børn, der handler vi simpelthen med børn. Og det er jo bare, nu når vi snakker tvangsfjernelser, så er i forbindelse med Facebook og det netværk, der er her, der er jo også fundet ud af, at man også med adoptioner handler med børn. Man køber jo børn i Kenya og alle mulige steder, hvor det viser sig bagefter, at de var ikke efterladt alene. Der var nogle forældre, men det var af penge og økonomiske årsager, at det skete. Det vil sige, at der foregår menneskehandel blandt den danske regering og de danske myndigheder? Ja, det gør der. Vi er en del af et netværk, hvor vi også handler med mennesker, ja. Jamen, der står jo i loven, at menneskehandel er ulovligt. Ja, og der står jo også i loven, at den øverste myndighed skal overholde grundloven. Ja, men Martin Tisvilde, tak for din tid. Ja, det var så lidt.